også. Vores hjem har også altid været åben for alle vores venner. Tit lavede du mad til os alle, selvom vi for det meste var ret mange. Du har altid vist et kæmpe overskud, som vi virkelig beundrer dig for. Vi har nok ikke altid været de nemmeste børn, når bølgerne er gået højt, og vi har jagtet hinanden igennem lejligheden og skændtes, så taget næsten var fløjet af. Ja, og det kan vi jo stadig. Forlige jul. Det er meget værd at være en og det kort er fjernet. Ja. Du er bare så sej, mor. Du har opdraget Bas og jeg alene, og du har bare gjort det så godt, synes vi i hvert fald selv. Du er også en rigtig god og kærlig svigermor. Camilla og Christian hygger sig hos dig, hvilket Bas og jeg sætter stor pris på. Du tænker lige så meget på dem som på os. Mor, du har et hjerte af guld og tænker altid på alle andre før dig selv. Du er et stort forbillede for os og altid kæmpet og været stærk. Da vi var igennem en enorm stor sorg i vores liv med Dennis, far og momse, formåede du trods det hele at holde sammen på os alle sammen og være der som mor. Af hjertet tak, vi ved hvor svært du havde det. Tak, vi en lille skål. Skål! Skål! Det er vores indtryk, at du er en rigtig god og lojal veninde, hvilket der nok er mange, der kan give os ret i. Hvilket der nok er mange her i aften, der kan give os ret i. Prøv bare at se, hvor mange der er kommet. Vi er også sikre på, at de vil give os ret i et bord, som vi synes beskriver dig. Du er omsorgsfuld. Jeg synes, du blev rød i hovedet på jer. Du tilsidesætter dig selv frem for andre. Du er ærlig. Du siger dit mening. Du er festlig. En af vores. Tak. Du er kærlig. Du har et hjerte af guld. Du er hjælpsom. Din ende for helvede, du må se at skabe dig arbejde, kan du også se. Du har altid en hjælpende hånd klar. Du er stærk. Du kæmper og giver ikke op. Du er imødekommende. Du er altid åben over for alle. Du er glad. Man er ikke i tvivl, når du indtager lokalet med dit høje humør. Er det positivt? Ja. Mange andre ord vil også kunne beskrive dig. Så hvis nogle af jer gæster har lyst til at skrive et eller to ord, som beskriver vores dejlige mor, så ligger der pap, lyret og elefantshånd klar til brug. Lige der, lidt senere. Basse vil gerne takke dig for alt din hjælp, da han var på en længere rejse. Han er dig så taknemmelig. Christian og jeg vil gerne takke dig rigtig meget for din hjælp, Marie. Det betød meget for os. Jeg vil gerne takke dig for alt din hjælp og overskud, du viste mig, da jeg skulle i stand til at min lejlighed og flytte til København. Hold da op et projekt. Du og jeg behøver ikke at komme på Silvans handyman-kursus. Et stort tak til din måde at være på, og tak for alt. Vi elsker dig, mor. Og ikke tak til mig også. Og så skulle vi sammen i pustespil. Åh, kan I ikke op have noget at spise vand? Jeg kan ikke rentere han hjælp. Jeg skal lige se dem alle sammen, skal jeg da, ikke? Ja, det er jo. Altså,
arbejder der. Ej, det er sgu da en umulig opgave, det her. Jamen, det er derfor, Brian skal hjælpe mig. Ja, du siger bare til. Du står godt her. Okay, skal jeg. Ej, det kan jeg ikke lyde. Ej, nu må du lige. Start. Så lad mig lige se. Ja. Her er de gule kort. De gule? Skal jeg ud og rejse, eller hvad? Det ligner noget skifærd, eller sådan noget. Ej, det bliver hyggeligt. Det skulle du altså ikke sætte forventningerne for højt, vel? Nå, undskyld. Altså, så kan det godt være, det blejner lidt. Der er sgu da en skibak her i Roskilde, eller sådan noget. Altså, hvis jeg skal med jer nogle steder, så er det jo helt fantastisk. Så du øver dig på det der år samtidig. Du kan rykke med to. Du skal i gang, Marina. Prøv lige at se det her puslespil. Det kan man ikke. Så må man låne. Det er det, man har lært i skolen. Ja, der ser jeg det her. Kan du lyse resten selv, eller skal vi ringe til... Skal jeg lime? Ikke sådan rigtigt. Jeg tror bare, det der med lige. Kan man lå op og tage noget mad, hvis vi er færdige med det der? Nej, vi er siddet engang. Så siger vi... Ikke for at lægge pres på. Ved du hvad, der er mere end to brækker. Så øver du lidt på, når du skal have sine regler, hvis du skal have en puslespil. Ej, hold da kæft. Så bliver det mig, der skal købe de der puslespil i hvert fald. Hvis du ikke kan se, hvad det er, så kan du godt kigge her. Er det mødes klædt, eller noget? Nej, men det var det ikke. Sommerhus. Nej, men ja. Pak den op. Pak den op. Der er bånd på, jo. Nej. Ej, skatter for helvede. Kan du se? Jamen, jeg vil da lige have det her. Kom nu, skatter. Skatter. I love skatter. Ej, hvor er jeg for satan i helvede. Prøv at se. Altså, jeg vil sige, jeg er super glad for at undtage en. Det er jeg. Når jeg var rødhåret. Nej, hvor er det dejligt. Ja, til barndåben for Freja, jo. Nå,